Okay, vi banker på et hus her. Ja, vi går ind og banker et andet. Ja. Vi kommer lige tilbage med at banke på et andet hus. Vi er klar til at banke på et andet hus. Og vi har ventet den her gang. Klar. Løb. Det kan heller ikke. Løb. Banker på her. Ja, okay. Banker på her. Kom, løb herud. Vi er på marken. Løber, de sidder derinde. Han gik ud. Han gik ud.